Vestbyen i Vejle. Her ligger byens gamle arbejderkvarter, Spinderikvarteret. Et klassisk arbejderkvarter med en lang historie, en blandet beboersammensætning og en kulturhistorisk fortælling. Hvordan sikrer vi denne mangfoldighed i fremtidens byomdannelse? Her handler kulturarven ikke kun om bygninger. Det handler om mennesker, strukturer og fortællinger. Kort sagt, det handler om den urbane arv, og hvordan den urbane arv kan blive afsættet for en fremtidig omdannelse. Kan vi bruge iværksætterne fra spinderihallerne til at genskabe butikslivet? Kan vi genaktivere baggårdene som kvarterets mødesteder? Og hvordan sikrer vi den egenart, som er opbygget gennem 100 år? Jeg er ved at skrive erhvervs-PhD om spinderikvarteret, kulturarv og byplanlægning. Og Vejle Kommune har lukket mig helt ind i det rum, hvor kvarteret bliver til. Den næste tid vil vi prøve os frem. Gennem dialog, afprøvninger og undersøgelser vil vi skubbe til brugen af den urbane arv i byplanlægning. Når min afhandling er færdig, vil den give danske kommuner nye tilgange og perspektiver på omdannelse af eksisterende bykvarterer med afsæt i kulturarven som ressource. Og forhåbentlig bidrage til nye og mere dynamiske planlægningsprocesser for en bæredygtig byomdannelse. De gamle bykvarterer er både tætte, grønne, bynære og socialt mangfoldige. Måske er det på tide at se dem som den ressource, de er. I fremtiden skal vi omdanne frem for blot at udvikle. Det er bæredygtigt.